Velkommen til House in Motion. Mit projekt handler om at skabe et center for krop og ånd, improvisationsbaseret kunst og sundhed helbredelse i en bred forstand. Det vil blive et hus for træning, coaching, terapi, med scener og studios, men der også rummer udvikling og innovative løsninger inden for bæredygtig design og arkitektur, urban permakultur, et superfood café og en butik. Behovet er større end nogensinde, men det mangler et samlet sted at gå hen. Og jeg vil gerne skabe det hus, der imødekommer mit og andres behov for en holistisk løsning på vores personlige og samfundsmæssige udfordringer, med udgangspunkt i den ene krop og den ene planet, vi er blevet givet, og forbindelsen derimellem. Et sted, der gør op med konventioner og forestillinger om hvem og hvad, der er sundt og rest, hvad der er god og rigtig kunst, og hvad der er muligt. House in Motion vil være et sted, hvor udøvende dansere, musikere, healer, coaches, klimainnovatører, do-it-yourself-typer, studerende, undervisere, forskere og raw food entusiaster mødes, inspireres, arbejder og samarbejder og fremviser sine idéer til gavn for huset, hinanden og verden, og hvor nysgerrige, frivillige og almindelige konsumenter føler sig lige velkomne. Projektets målsætning det er også, at ledige kan tilbydes praktikstillinger både under opbygningen og driften af stedet. At langtidssygemeldte kan få mulighed for at blive virkelig raske. At blive en base for udadrettet og opsøgende virksomhed. At oprette et netværk for lignende steder ude i verden. Mulighederne derfra er ubegrænsede. Det er et brugerstyret og brugerdefineret hus. Mulighederne er ubegrænsede. Selvforsynende indendørshaver, vedvarende energi på taget, at du kommer ind og underviser meditation, eller sætter et dansestykke op med forstadsbørn, at der afholdes weekender med smagsprøver og hele tilbudsviften, at lokale kunstnere laver lysinstallationer med gavnlig virke på psyken, at der oprettes artists in residency for udenlandske udøvere, idékonkurrencer for arkitekt- og designstuderende med direkte afprøvelser, filmproduktioner osv. Jeg vil bidrage til at genoprette troen på mennesket som et væsen med en enorm potentiale. At opmuntre intuitionen og det underbevidste som værende virkelig viden og værdi. En bedre kontakt med vores krop skaber en bedre kontakt med os selv og omverdenen og i grobund for kærlighed og respekt. Velkommen til.